hvad så, guys? Prøv lige at se her. Det regndrøber stadigvæk, men det der er med det blå himmel, hvor der lige er huller, man kan se solen og sådan noget, det er fordi, der er blevet brugt eddike, 32%. Og jeg fatter simpelthen ikke, hvorfor det hele tiden skal være det der. Selvom det sikkert er godt, men altså det der overgården, eller orgoner, eller hvad det er, det kan godt være, at det fjerner noget negativ energi, og det kan godt være, at hvis det er sådan en kæmpe kanon, at det er muligt. Men ellers så vil jeg altså godt lige have lov til at sige, det der, det kommer af eddike 32%. Og jeg har det sådan lidt, så længe der ikke er orgoner over hele byen, eller nogle ordentligt store nogen, Nørrebro, Østerbro, Vesterbro, jamen altså, så sker det bare ikke. Så sker det kun, når der er sådan nogle hjertevarme mennesker som mig, som er træt af regnen og bare gerne vil have, at det bliver tørvejr. Det er der jo selvfølgelig også andre, der vil have. Men så gør noget for det. Simpelthen. Få fat på noget eddike, 32%. Koger det udendørs, eller hælder det simpelthen i afløbet, fordi når det kommer ned i kloakken, så er der sådan et sted mellem 65-70 grader, og det er der året rundt selvfølgelig. Om sommeren kan det godt blive lidt varmere. Men det går simpelthen op, og så får det nakket de der nanopartikler, så det ikke kan hænge sammen, så det ikke bare kan være sådan noget arla, sjask, regn. Det får det simpelthen til at ophøre. Selvfølgelig kommer det lige til at regne i starten, fordi det løsner op, så hvis der ligger noget, så sådan er det. Men det derude, det skulle da gerne blive lidt mere af, det der tørvejr ting. Og det gør der. Og det ser der bag mig også. Så det begyndte at åbne op. Det er super dejligt. Ja, man havde jo håbet, ventet på i går, at det skulle være Danmark vågner live på YouTube. Men så er der nok bare lige kun en anden ting, man kan gøre ved det. Det er, at man... Men i stedet, man beder til, at det de så gør lige nu, de der to, Johannes og Brian, de samler noget rigtig godt, altså virkelig, det bliver sådan noget juleeksplosivt noget, sådan at man virkelig, man føler, man får vind i håret, når de er live. Og selvfølgelig, at der også bliver noget til de små grå celler, sådan så man, der også er nogle gode råd. Det beder ligesom til, at det er det, vi kan vente. Og at de får taget sig sammen, og de har mere end tid nok, sådan så vi lige når at få, hvad kan vi sige, den sidste udsendelse i december, inden det nye år. Og hvorfor så det? Jo, fordi sådan noget som tankekoks, boks. Tankeboks, Visionær TV, hvad der ellers alt har været, det er jo ligesom ophørt. Det eksisterer ikke, fordi folk de har enten rigtig travlt med at studere og blive høje i hatten, som man siger. Det virker lidt soviet, kan vi godt blive enige om. Og de andre, ja, det er jo som landet ligger, det er jo ikke særlig sjovt, så det er noget rigtig møg. Så så det kan man jo bare håbe på, at det bliver rigtig, rigtig super godt, at der så kommer det her, men det er ligesom det eneste, der er nu. Og at Martin Tisvilde, han har jo ikke tid til at lave video, fordi han skal jo skrive om påskekrisen. Jeg lige minder ham om igen, at det er det, han skal, så han skal ikke sidde på alle de der medier og skrive side op og side ned, men koncentrere sig om påskekrisen, bandit. Fordi at det bliver glædeligt, når den også udkommer. Ellers så kan man jo erhverve hans bøger inde på webbøger. Webbøger.dk. Ja, jo, det er koldt, det er køligt. Men lad os nu bare få åbnet op her, fordi som sagt, nogle af jer, der er derude, I kan jo huske, da det var vinter, rigtig vinter, med rigtig sne og frost og det der, man kunne bygge en hel masse, man kunne være kreativ i sneen.
Men man kunne også nyde godt af det, den der frost, det der virkelig, og den der træsken, og bare, det var bare så dejligt. Og det er der sikkert også en masse små nye unge, som gerne vil nyde godt af, som gerne vil have, eller som vil have godt af det, som også vil kunne få den oplevelse. Og det kan det altså, hvis I bruger det her eddike 32%, koger det udenfor, eller kommer det i afløbet. Og så er der lige et plus mere, så fjerner du det her kalk. Og det er der jo simpelthen for meget af. Så det er en mulighed, og det må jo så være en mulighed indtil, at der ligesom er de her overgårdens, og de er store nok, og de er over hele byen. Lige 2 sekunder, jeg skal lige have fanget min... Nå, den var der. Ja, det er ligesom det. Ellers så giv den gas med CBD'en, med CBD-pasten. Med CBD-teen. Ja, altså godt, det te der. Ja. Jeg tror da på det. Nu mangler jeg bare at få fat på en gryde. En lidt mellemstor gryde. Og så går jeg i gang med oven i de andre projekter, som ligesom også står og syder. Ja, lige præcis. Så til jer alle sammen derude, ha' en rigtig god søndag, og fortsæt. Spis sundt. Dyrk det motion, som du ligesom føler, du kan dyrke, og følg det råd og vejledning, som du har fået fra din alternativ behandler, kan man sige. Smil, og vær positiv. Sidst, men ikke mindst, pas på dig. Hej.